here on the floor, and it's Denmark! Thank you.
er det bedste i dag overhovedet i jeres præstation? Det var vores første omgang til træning. Fordi det har været vores hængeparti på en eller anden måde, og den kørte bare perfekt. Så det, altså var, det var det samlede, synes jeg. Men hvis man sådan skal vælge én ting at pille ud, så var det sådan en stor sejr for mig, at det kørte.